Værsgo. Tak, Mette. En nødvendig og rigtig prioritering af din beretning. Sidste år, der talte vi rigtig meget sundhed her. I valgkampen talte vi rigtig meget sundhed med rette. Sundhed betyder meget for os alle sammen, før eller siden. Mens vi sad i regeringen, fik vi sat en spændende og en lighedsfremmende sundhedsdagsorden. Lad mig blot nævne, hvordan vi kiggede på forholdet mellem psykiatri og fysiske sygdomme, kroniske sygdomme, manglen på læger, hurtig en diagnose, altså hurtigt at få fundet ud af, hvad man fejler. Vi skal hurtigt tilbage i regeringskontorerne igen, for den borgerlige regering vil noget helt andet med vores sundhedsvæsen, end det, der er væsentligt for os. Hvad er det, vi ser lige i øjeblikket? Vi ser, at regeringen er i gang med at tømme alle konti rundt omkring i sundhedsvæsenet og i ministeriet for at give Dansk Folkeparti den dyre pris, de skal have for at være med til at støtte Lars Løkke som statsminister. Lad mig nævne de forbedringer, vi havde sat i gang på landets fødegange. Det sundhedstjek, som skulle være med til at sikre en gradering ned i forhold til social ulighed i sundhed. Den forskning og de planer, vi havde i forhold til at få fokuseret på kemiske stoffer, som er med til at gøre, at danskerne ikke kan få børn i det omfang, man gerne vil. En anden ting, vi ser i øjeblikket, det er Venstres sundhedsminister, som benytter enhver lejlighed til at havle ned og kritisere de fem regioner for deres flotte arbejde. De borgerlige partiers intentioner om, at regionerne skal nedlægges, det er ikke det, vi ønsker. Jeg er dybt bekymret i forhold til det her. Venstre har også sat en dagsorden, hvor de igen signalerer, at de vil de private hospitaler og klinikker. Ja, vi vil dem også godt, men vi vil have det regionerne, der bestemmer, og det ikke skal være et tag-selv-bord. Vi vil et stærkt og robust sundhedsvæsen i alle dele af Danmark. Derfor skal vi hurtigt tilbage igen. Det er ikke det, de borgerlige vil.